Oplever du nogensinde, at det kan være svært for dig at holde tingene tilbage? Eller oplever du hos dit barn for den sags skyld, at det kan være svært for dem at holde ting tilbage? Det kan faktisk være en diagnose, som hedder disinhibition. Og normalt så plejer jeg at sige, at disinhibition er en komorbid diagnose til Touretten, og det er faktisk lidt forkert. Hej, jeg hedder Jan Lien, og jeg er life coach, high performance coach og certificeret knowledge broker, og jeg har skabt det, der hedder Tourette-skolen. Og i dag der er det torsdag, så jeg har Tourette torsdag. Så i dag vil jeg rigtig gerne snakke lidt om Touretten og disinhibition. Normalt som sagt, så plejer jeg at sige, at disinhibition er en komorbid diagnose til Touretten. Men hvis man lytter efter, hvad der bliver sagt hos en af de kanadiske læger, som der faktisk er en af eksperterne inden for disinhibition, så er det faktisk sådan, at Tourette er rettere sagt en komorbid diagnose til disinhibition. For disinhibition er sådan set, at man har svært ved at holde impulserne tilbage. Og det er nøjagtigt det samme med Touretten. Der kommer den her impuls om, at du skal lave en nervøs trækning, og den får lov til at komme igennem. Og det er sådan set det, hvad Touretten gør. Og derigennem er det, vi kan se, jamen det er tilknyttet til disinhibition. Og hvis vi vender den her vej rundt og kigger på det, jamen så er det jo en problematik, vi har inde i med at styre vores impulser. Og det er nøjagtigt, disinhibition har faktisk 4, som man direkte kan lægge op af og sige, de her 4 ting hænger sammen med disinhibition. Og det er ADD, eller ADHD, som det også bliver kaldt for. Det er OCD, det er autisme, og det er Tourette. Så er der selvfølgelig også tics disorder, som der er en måde at se på, inden man får diagnosen Tourette. Men det er en helt anden snak. Men det vigtigste her, det er sådan set, at vi har fokus på, at bare fordi vi har svært ved at holde vores impulser tilbage, er det ikke ens betydende med, at vi er forkerte. Vi ikke kan finde ud af det. Vi skal bare lære, at vi har de her problematikker. Vi skal lære at leve med. Vi skal lære at forstå, når den her situation kommer, hvordan reagerer jeg så? Men jeg kunne godt tænke mig lige at komme lidt mere ind på disinhibition. Så derfor vil jeg lige hoppe over her. Jeg skal lige først der. Så I kan få lov til at se, hvad jeg har sat op på hjemmesiden. Halløj, så der kommer en lille flot fyr op nede i hjørnet, kan jeg se. Disinhibition, som vi kan se her. Kompleksiteten der, af Tourette og tics-lidelser, disorder, kan være svære at forstå. Ofte er personer med Tourette og tics-lidelser ude af stand til at begrænse deres adfærd og ville handle på en sådan måde, at de overskrider grænsen for sociale normer eller kan virke impulsive. Det er vigtigt at vide, at denne adfærd ikke er bevidst. Denne tilstand omtales som disinhibition. Simpelthen vi har svært ved at styre de impulser, der kommer igennem os. Når vi har Tourette, så er der også stor sandsynlighed for, at vi har rage attacks, hvilket netop er det samme. Vi har svært ved at styre vores følelser, vi har svært ved at styre vores handlinger. Der er den klodset barn syndrom, som der er en, der hedder, hvor vi faktisk kommer til at gøre ting, som der ikke er meningen, som om at vi ikke kan styre vores egne lemmer ordentligt. Det vil sige, at hvis vi bærer noget, så ryger det ud af fingrene på os, fordi vi har svært ved at styre den impuls, som vi skal sørge for, at vi faktisk holder fast hele tiden. Men lad os lige prøve at kigge lidt nærmere. Manglende evne til at hæmme adfærd, motoriske og vokale forekommer hos mennesker med neurologiske lidelser, til hvilket resulterer i en reduceret evne til at hæmme adfærd, selv når personen intellektuelt forstår, at det er upassende. Det vil sige, barnet, hvis det er dit barn, der har disinhibition, forstår udmærket godt, at det er ikke i orden, at man gør sådan her, at vi laver den her bevægelse. Vi er udmærket fysisk godt bevidst om, der er noget galt her. Det her, det er ikke normalt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her, men jeg gør det. Jeg ønsker ikke at gøre det, men jeg gør det. Vi har simpelthen svært ved at forstå, hvad er det ved det her, som der gør det forkert. Autisme, dem der har autisme, det er bagudviklet fra starten af.
hvor dem med ADD, OCD og Tourette, de er normalt udviklet angående det sociale. Det ved godt, at fra starten af, det har udviklet sig på en normal kurve, og så lige pludselig knækker den af, og så er det ikke det samme mere. Og så ved de godt, okay, der er et eller andet, der gør, at jeg ikke er ligesom alle andre. Og jeg har selv været den her. Tro mig, jeg har selv været den her, så jeg ved præcis, hvad det barn gennemgår, hvis det er et barn, der gennemgår det her. Jeg var derude, hvor jeg anede ikke, hvad pokker skulle jeg gøre i den her situation. Hvem skulle jeg snakke med? Jeg prøvede at føre samtalerne over i et emne, hvor jeg kunne komme ind med de her ting og snakke om det, for jeg turde ikke selv starte emnet op. Jeg havde behov for andre starte samtalen op inden for det område, så jeg kunne komme ind med fra en anden vinkel af med det, jeg havde. Men folk snakker ikke om sådan noget. Min familie snakker i hvert fald ikke om sådan noget her. Det er ikke normalt at snakke om. Og når jeg har gjort det, så har jeg følt, at jeg har virket udenfor. Og derfor synes jeg, det er vigtigt, at vi netop får kigget på de her ting. Jeg ved godt, at min familie vil hellere end gerne være der for mig og støtte mig og snakke om de her ting. Men når jeg har snakket om det, så har jeg følt, at de har set underligt på mig. Og det er netop en af de ting, der kommer frem igennem disinhibition, det er, at vi får de her følelser af, at vi er ikke normale, vi er forkerte. Hvilket så gør, at vi trækker os mere tilbage, trækker os væk fra alle mennesker. Så her som forældre er det vigtigt, at du sætter dig ned med dit barn og spørger ind til, okay, hvad er det du føler? Da du lavede den handling der, hvad var det der skete? Hvad følte du inde i? Hvilke reaktioner havde du? Og her der er det vigtigt, at du lytter efter. Virkelig, virkelig vigtigt. Du lytter efter i, hvad er det, der bliver sagt? Hvad er det, det barn kommer ind med? Skriv det ned. Tag noter på det. Optag det. Gør et eller andet, hvor du har mulighed for at lave et kartotek over, hvilke problematikker føler dit barn i det her. Sådan så du har muligheden for at finde ud af, hvad kan du gøre for at støtte dit barn? Fordi dit barn skal lære, at de her problematikker kommer frem. Og skal lære, hvordan håndterer jeg de her ting. Hvis du siger, det er i orden, det skal du ikke tænke på, det gør du bare hver gang, så kommer dit barn aldrig videre, og så er det dit barn, det resten af livet vil føle udfordringer af det her, vil til sidst gå amok over det, og ikke kunne finde ud af at være i sig selv, og i værste tilfælde, komme dertil, hvor dit barn ønsker at begå selvmord. Fordi dit barn kan ikke selv være i det her, alle de her problematikker. Så i stedet gå hen og støtte dit barn og finde ud af, hvad kan vi gøre for dig i det her? Hvordan er det, du oplever? Hvordan kunne du ellers, hvilke andre handlinger kunne du lave for at kompensere for det problematik, du oplever i det her? Lad os prøve at hoppe lidt videre i det her. At være ude af kontrol. Det kan sammenlignes med de vanskeligheder, vi alle oplever, når vi lejlighedsvis bliver overvældet af et bestemt begivenhed, der får os til at handle på en måde, der kan ses som værende ude af kontrol. Tænk over, hvordan du vil reagere, hvis du skyndte dig at komme til en vigtig aftale, og du kommer ud for at opdage, at din bil havde et fladt dæk. Du kan sige ting, som du under normale omstændigheder ikke vil sige. I det øjeblik svigter dit mentale bremsesystem, og din hæmmende proces fungerer ikke på en måde, der er mere typisk for dig. Det er ikke, at du ikke ved, hvordan du skal reagere korrekt. Det er, at du måske ikke er i stand til at gøre det i øjeblikket, på grund af vanskelighederne med at hæmme. Og det er her, hvor jeg kommer ind og snakker om, at vi har alle sammen alle diagnoser. Spørgsmålet er, hvordan vi har det i det øjeblik, at det kommer frem i os. Når du begynder at blive rigtig sur og være vred og rigtig hisset op, lige præcis i det øjeblik, at du er hæmmet af din disinhibition. Du kan ikke styre din vrede, der kommer op. Du kan ikke styre de impulser, der kommer. Det kan være, jeg kender en, som der slår ud i luften og banker ind i vægge og sådan noget. Jamen, det er disinhibition, der kommer. Han har ikke mulighed for at styre den vrede, der kommer op i os. Det kræver stor mental kontrol over sig selv, for at kunne sikre sig, at man ikke gør det, når man kommer i den situation. Det er ikke umuligt at sørge for, at det ikke sker. Det er muligt for os. Men det er svært, hvis vi ikke lærer det. Fordi vores hjerne har en bremse. Hvis du har fart nok på, så vil den bremse ikke hjælpe. Du vil stadig ikke fare dig ud af. Forestil dig, at du kører 200 km i timen, og du har en forhindring foran dig og træder på bremsen. Du stopper ikke på et sekund. Der går flere sekunder, før du stopper.
Og det forestiller du så, de her 200 km i timen, det er din vrede, der kommer op i dig, over dit dæk, det er fladt. Fordi en eller anden spade har smidt en skrue, som der er sat op i hjulet, og nu kan du ikke komme på arbejde, og nu kan du ikke, du er helt op at køre. Det er din krops impuls, der kommer så meget igennem, så du ikke kan styre det. Normalt vil jeg sige, det var sgu ikke så godt det der. Det må jeg sgu gøre noget ved. Hvad skal jeg gøre nu? Nej, du kommer op med vreden, du har en puls over vreden, og du kan ikke styre alt det her. Nu kommer du ikke noget på arbejde til tiden, du kan ikke det. Og det kommer simpelthen igennem. Og derfor så er det, at det har du ikke mulighed for at styre. Det samme gennemgår dit barn, når dit barn har Tourette, ADD, ADHD, OCD, autisme, eller andre af de komorbide diagnoser, der nu engang er med Tourette. Jeg har ikke været inde i alle diagnoser, som der kan have Disney. Jeg ved bare, at det her, det var nogle af de mest, der virkelig har Disney, som der er Disney. Det er den kanadiske læge over i, nu kan jeg ikke huske navnet på ham, men hvis I går ind på, den hedder Leaky Breaks.ca, altså Canada, Break Shop Virtual Clinic, så vil I kunne se en masse videoer med den her læge, som der virkelig kommer ind og fortæller rigtig godt om Disney og kommer med nogle redskaber, som børnene kan bruge. Hændelser hos børn. For børn med TS, altså Tourette syndrom, forekommer dette fænomen hyppigt og inkonsekvent. For eksempel kan en elev, der er i stand til at fuldføre simpel matematik, blive overstimuleret, hvis han får et ark med 100 spørgsmål i slutningen af dagen. Da denne vanskelighed er inkonsekvent, som de fleste symptomer er, kan denne følelse af at være overvældet komme på tidspunkter, der ikke umiddelbart er indlysende for den tilfældige observatør. Det vil sige, her observatøren her, det er læreren, det kan være de andre elever, det kan sågar være jer forældre, der observerer, at barnet udreagerer over alle de her ting. Årsagen til det her kommer lige præcis i det her scenarie. Barnet har gået hele dagen med Touretten, og har muligvis holdt Touretten nede hele dagen, og holdt impulserne, der kommer konstant hele tiden af på dem, har de holdt nede, så de har kunnet fungere igennem hele dagen. Når de så ser, at de her 100 spørgsmål, de skal gennemgå i matematiktimen, som den sidste time, der nu engang er i det her, og de skal lave det her, hvad var det? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Matematikøvelse, siger vi bare. Hvor i der er 100 spørgsmål. De ved godt, at nu skal de tænke over alle de her ting. Der er så mange spørgsmål. Der er alt det her, de skal gennemgå. De kan ikke styre deres Tourette samtidig. Der er for meget. Jeg bliver overvældet i mit hoved. Hvad skal jeg gøre i det her? Det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Og det er det går galt. De bliver overstimuleret. Man siger også, at børn med Tourette er særligt sensitive. Det vil sige, der skal ikke særlig meget til, før vi er overstimuleret. Fordi vi overstimulerer os selv bare igennem, vi har vores tics. Og lige så præcis her, der er det så, at vi ikke til sidst, når vi er overstimuleret, ikke kan styre vores impulser, der kommer, fordi de er flyttet over. Vi har et bære, som der er flyttet over, vi kan ikke håndtere mere. Og så er det går helt galt. Barnet kan stå og råbe og skrige og være fuldstændig hysterisk på grund af de her 100 spørgsmål, de skal lave. Normalt så vil barnet sætte sig ned, hvis det havde været starten af dagen, sætte sig ned, taget et enkelt spørgsmål ad gangen og gennemgået det hele. Men fordi barnet er træt af at holde sin tics tilbage, går det fuldstændig galt. Det er en af de scenarier, vi kan komme med, og der er garanteret mange flere, der kan kommes med. Men det var ligesom det, jeg ville komme ind på i dag med tics og Tourette. Jo, det var den der. Hvad er det for en, jeg skal væk med? Ja, det var sådan set det, jeg ville komme ind på i dag. Tusind tak, fordi du lyttede med. Har du spørgsmål, så skriv dem endelig ned i kommentarfeltet, så skal jeg se, hvad jeg kan gøre for at svare dig. Har du behov for mere rådgivning, så vil jeg gerne give dig en halv times gratis snak til at starte med, for at finde ud af, hvilke komplikationer har dit barn med Tourette, hvilke komplikationer har dit barn med Disney eller andre ting i den stil. Jeg hedder Jan Lien, tusind tak fordi du lyttede med, og
så vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag. Og forresten, hvis du kunne tænke dig den halve time snak, alt du behøver gøre, det er at skrive ja tak ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok hive fat i dig. Rigtig god dag derude. Hej så.